Hvad så? Jeg tror, det bliver meget kedeligt at starte. Det plejer det normalt at blive Minecraft. Men jeg skal i hvert fald... Jeg starter en ny YouTube-kanal. Jeg tror, den hedder Ghost Assassin. Jeg ved det ikke helt endnu. Men vi begynder altså bare. Jeg tror ikke, jeg spiller med Chester Pack. Det kan være, at jeg gør det næste sæson. Men den her sæson her, den gør det ikke. Og jeg håber, det bliver en lang sæson. Jeg er ikke særlig god til at lave lange sæsoner. Så vi begynder bare. Hvis I kender noget sådan godt seed, så skriv det i kommentaren. Så vil jeg prøve at tjekke det seed ud. Men det bliver ikke næste sæson. Okay. Kald. Hvorfor ikke bare kald? Og det er K-A-L. Perfekt. Vi tager bonuskiste på. Og ikke superflat. Jeg hader superflat, ikke også? Altså, dem, der spiller på superflat, ikke? I er røvdumme. Ej, ikke det er for sjov. Det er meget sjovt en gang imellem, men jeg synes, det er røvkedeligt. Meget. Og jeg vil måske lave en let's play. Eller sæson 3 bliver nok flat, eller sådan noget måske. Jeg ved det ikke. Måske. Nu spiller jeg i hvert fald Minecraft PlayStation Edition. Og det skal nok blive godt. Håber jeg. Så vi kan starte ting her, det var lort. Jungle. Jeg fucking hader de der jungle ting, men det ser mega gerne ud. Er det melon? Det er fandme melon. Det er fandme godt, det der, men det er stærkt. Det er god stil. Og vi starter med at få nogle materialer, ligesom man plejer at gøre i den første dag. Og jeg spiller videre, selvom jeg dør. Ellers er det bare røre noget. Jeg plejer normalt at stoppe det, når jeg dør. Men jeg spiller simpelthen videre. Og måske jeg vil lægge en video op om dagen. Jeg ved ikke. Ja, den her uge her, den er på fodboldskole, så der kan man nok til at spille super meget. Og hvis vi ved, hvor langt det er på fodboldskole. 9 til 3. Klokken 9 til 3. 9 til morgenen og 3 om eftermiddagen. Og kald. Det er et dårligt seed. Eller til jer, der godt kan lide sne, det er et godt seed. Men til jer, der hader sne, det er et lortet seed. Så ja, det er et lortet seed for mig. Op her, op her, op her, op her, op her, op her. Det kunne være fedt at lave base her. Skal vi lige have nogle sten. Sådan der. Vi skal lige have 13 stykker, det er perfekt. 13 stykker, så. Og jeg selvfølgelig gerne helst subscribe, ikke? Helst subscribe. Kom nu. Jeg måske lave en 14 stykker af den, ja, same shit. En let's play som min ven, Frederik. Og det kommer nok også at blive nok sjovt. Men det kommer ikke sådan rigtig til at kunne høre ham, medmindre det er Skype. Det tror jeg ikke, det bliver. Jeg tror ikke, han har Skype, og jeg har heller ikke så Skype. Eller jeg har Skype, men den er ikke så god. Og måske også en økse, ikke? Ikke også, altså. Hvem tager ikke en økse? Jeg bemærker noget jern, der var lige hernede før. Og det skulle jeg lige simpelthen ned og hugge. Jeg skal her 2 Gamers to 1 account. Hans videoer ser også meget. Han har nogle gode bygninger, synes jeg. De er fede. Altså, det er virkelig fede. Altså, jeg kan ikke lave så fede bygninger. Måske jeg lige stå stille, men jeg har en anden form for, hvad fanden kan man sige, sov på min fod, og det gør pisse ondt. Vi skal lige have hugget noget kul. Sådan der. Kul, det er noget af det vigtigste hernede der. Jeg laver aldrig tree coal. Jeg synes, det er så lort at lave tree coal. Og jeg plejer normalt aldrig at lave bygninger på jorden. Det er så grimt, synes jeg. Men det kan godt være, at jeg laver en, hvor jeg gør det. Sæson
eller en sæson, hvor jeg gør det, hvor jeg prøver at lave sådan en, hvad fanden kan man kalde det? En mega build. En kæmpe bygning. Men det må vi finde ud af. Sådan der. Ja, det skulle fandme meget start. Åh shit. Der kan jeg ikke lide. Du kommer lidt op. Du må ikke springe i luften. Du må ikke springe i luften. Du må ikke springe i luften. Ja. Så er vi også lige på svært nu. Så stiller vi det i den række, fordi jeg er på at stille det. Hakken først. Og øksen bagefter. Og så sværdet der. Perfekt. Det er den række, fordi jeg altid plejer at bruge. Og jeg den er god. Så kan man holde styr på sine ting. Nemmere og bedre end hvis man gør sådan her. Det skal være dyrere. Og sådan altså. Det giver bare ikke nogen mening. Altså. Altid sværere til sidst. Efter min mening. Og hvis vi går op til at få nok til at lave en diamond pickaxe. En jern pickaxe og en iron pickaxe. Og noget iron armor. Og en iron axe. Nå. Jeg tror, jeg hørte skelet. Og jeg tror, det bliver sådan en mining-episode. Så det er ret tidligt at gå noget mine. Men jeg synes altid, det er sjovt at gå noget mine. Fra starten af. Det var det sjoveste i Minecraft, det er mine. Og det er ikke dumt at gå ind i det der var. Fuck de dumme, mand. Det er jo også en zombie en creeper, altså. Hvad kan man forregne? Hvad kan man forvente af det? Altså, fuldstændig ude at skyde, eller hvad? Ja. Jeg ved ikke, om I helst her, jeg skal dupletere, eller ikke skal. Det styrer I simpelthen. Skriv, hvis I synes, I skal. I kommentarfeltet. Og hvis I ikke vil have, at jeg skal gøre det, så lad være. Og like endelig, subscribe mig, få nogle af jeres venner til det, og sådan noget, det vil være perfekt. Og lapis lazuli. Lækkert. Og hugge. Og hakke. Jeg har ingen til at synge. Jeg tror egentlig, man kan bruge det her lapis lazuli til blå farve. Lapis lazuli, zuli. Blindvej. Er det blindvej? Jo, det er blindvej. Jeg er så stok en gang imellem, bare lige, så jeg får på vej. Jeg prøver at holde min video til sådan noget 10 minutter nu. Og jeg kan se, at der er gået 8 minutter. Jeg sidder og optager for min iPhone, så det er ikke særlig god kvalitet. Jeg smutter lige ned her. Woppa. Redstone. Det kan jeg selvfølgelig koge med en jernpickaxe, men det er lige Glem det. Gør jeg faktisk blive hans videos her sådan nogle gange. Han er mega god til at sige det der. Glem det. Jeg er mega enig til det. Som I nok også vil bemærke. Jeg har 35, men fuldstændig syge armer. Jeg ved ikke engang, om det er meget. For mig, der er det ikke. For nogen, der er det heller ikke. En stack, det synes jeg, det er ok. Det er ok at komme op med en stack. Gå nu væk. Fuck dig, det er en fucking lorte-creeper, mand. Det er en fucking lorte-creeper. Ja, nu er en lorte-creeper. Så gør vi lige sådan der, og så vi kommer op til det der. Og lave noget parkour. Og så skal vi lige sådan der, så vi kan dække det der af. Parkour. Og fuldstændig over skide eller hvad.
fuldstændig ud af skide. Ej, det der, det var fandme ikke særlig godt. Ah, shit. Så er vi lige en sikre vej. Move, bitch. Move, bitch. Get off the way. Get off the way, bitch. Get off the way. Get up here. Fuck, man. Tiden er løbet over til. Jeg vil stoppe den video, og så vil vi se i sin kommende video. Jeg skal sige, glem det. Peace out. Annullér. Eller. Glem det.